Nicolai Krekau, debuterende cheftræner i Humberligaen fra sæson 14-15. Du har lige holdt afsluttende møde her og sendt spillerne på sommerferie. Og fortalt lidt om planerne for opstarten frem mod første turneringskamp. Hvad kan spillerne se frem til, når de vender tilbage midt i juli måned? Først og fremmest, det er ikke ret mange fridag. Det var tydeligt, at... Jeg forsøgte i hvert fald at gøre det tydeligt, at der kommer til at blive rigtig mange aktiviteter. Ikke ret mange fri weekender og generelt sådan et ret stramt program. Det er det på grund af to ting. Dels fordi, at vi har en masse mødeaktiviteter, som det jo kræver, når man starter med et nyt hold. Men også fordi, at vi har rigtig mange ting, vi skal nå at implementere rent spillemæssigt. Så det bliver et godt stramt program, og forhåbentlig et program, som gør os helt klar til første turnering. Så kommer der lidt normal træning i løbet af den uge der, og så er der en teamweekend, det er jo den lørdag, så den søndag er fri. Så kommer der en teamweekend hernede, hvor der er gamle Sønderjyske ude i RK-hallen, og ellers er der nogle teamaktiviteter i løbet af weekenden. I sover bare hjemme, så det er ikke nogen overnatning, men vi møder ind bag i dag. Fri mandag, så spiller vi et træningskamp mod Holm torsdag, eller undskyld tirsdag. Nu har vi sagt farvel til en håndfuld spillere, og selvfølgelig få en håndfuld nye spillere op også. Og det er jo ikke så stor udskiftning, som vi havde for eksempel sidste år. Hvordan ser du forskellen på det hold, vi skal i gang med nu, kontra det hold, vi startede med før den her sæson? Jo, altså vi måler selvfølgelig ikke på hvad skal man sige, hvad det er, vi får ind og ud, men det er klart, at det er nogle andre typer, så man kan ikke sammenligne det hold, vi har haft med det hold, vi har nu. Vi kommer til at og skal prioritere nogle andre ting, især forsvarsmæssigt bliver der travlt i august-september for at få implementeret de nye ting. Vi har brugt sommeren på det også, og det har spillerne taget rigtig godt imod og har trænet rigtig, rigtig godt. Men vi får travlt. Vi skal erstatte Poulsgaard, ikke med en ny Poulsgaard, men med nogle andre, som kan nogle andre ting. Og det glæder vi os til, men der bliver også travlt. Okay, så går vi ind i august. Så den 1. august, der... Har BSV sagt, at hvis ikke de kan slå os i håndbold, så vil de prøve at slå os i cykel. Så det har vi egentlig bare lige sagt ja til. Og til min, så det bliver sådan lige lidt forskellige aktiviteter omkring det. Hvad består selve opstartsprogrammet i? Jamen, vi skal dels have en masse teamaktiviteter for at få den her nye gruppe smeltet sammen. Selvfølgelig også træne en hel masse, og har vi sådan en 7 træningskampe, 4 normale træningskampe, og et KFM-kop hen i midten af august, inden vi lige drager en tur til Malta, hvor vi sådan skal have pudset de sidste ting af, både på den taktiske del, men selvfølgelig også på målsætninger og så videre. Inden vi kommer hjem og lige skal spille en pokalkamp, som vi selvfølgelig også prioriterer, den 20. og så en god kamp i Midtjylland om lørdagen der. Der gælder det om at være klar. Jeg må sige, det er en fed match at få lov at starte med. Jeg er sikker på, at Midtjylland har det på samme måde. En kamp, hvor den sådan umiddelbart godt kunne ligne en 50-50-kamp, og også en kamp, hvor begge hold med det samme skal begynde at bide fra sig i forhold til at ikke komme ned i det nederste lag. Så det bliver en rigtig fin udfordring. Men du er fuld af fortrøstning? Jeg er fuld af fortrøstning. Jeg synes, at drengene har trænet rigtig godt, og det er jeg sikker på, at hvad skal man sige, det kommer selvfølgelig til at tage tid. Det gør det altid, når det er et nyt hold. Og det er et ungt hold, men jeg er helt sikker på, at vi kommer med rigtig meget energi, og også sikker på, at vi nok skal nå at blive klar til den 30. Glæder du dig til din debut? Meget.